Så er vi nået til ugens sidste workout, og vi har lavet en helt normal træningsvideo i dag, så det vil sige, at der ikke er noget real time. Og det har vi gjort, så I kan bare skrive de fire øvelser ned, vi har på programmet til jer i dag, og så kan I bare gå på stranden, eller gå i parken, gå ud i haven, og så lave de her programmer, eller de her øvelser. Og I kan bare skrive øvelserne ned med de navne, som gør, at I selv kan huske dem. Tag nogle små tastatur, så I ikke er i tvivl om, hvad øvelsen den går ud på. Det eneste, I skal bruge i dag, det er to stole, så find lige det frem. Det skal måske ikke slippe med ned på stranden, så gør det måske bare hjemme i haven. Men jeg synes bare, at vi skal komme i gang med dagens træning. Den første øvelse, der skal vi bare bruge en enkelt stol her, det er en interfile lift. Så, der kommer vi ned. Det er bedst, hvis I kan finde en stol, hvor det er, at der er de her fire ben på, så I faktisk kan få benet ind imellem. Men man kan også godt bruge sådan en her. Så det I gør, det er, at vi starter først med at lave den her på med venstre arm i gulvet, og så kommer vi ind, sådan, så vi får knæet op på stolen her. Man kan også godt lave det, så man kommer ud og ligge, men det er bare rigtig hårdt på knæet. Så jeg kommer ind og ligger her i stedet for, men prøv jer frem, hvad der fungerer for jer. Så derfra så placerer I albuen lige ned under skulderen, og så løfter I, så I presser ned med det her øverste ben her, og så løfter I det her underste ben ud i stræk, så I pointer jeres fod, og så løfter I den op så langt I kan, kommer ned igen og løfter op. Hvis I kunne mærke det rigtig godt her på inderlåren. Så bare tag det i jeres eget tempo, det er ikke fordi der er så meget modifikationer i den her. Selvfølgelig, nu højere op I er, nu hårdere er det, og nu lavere I er, nu nemmere er det. Men ellers så kom lige ned og tag 2 sekunders pause, men husk nu, det er 50 sekunder, så gerne kom op og hold den så lang tid som muligt. Eventuelt tage en hånd her i gulvet foran jer, men sørg for, at jeres krop er strakt helt ud. I næste øvelse, der skal vi have fat i 2 stole, og der skal vi have en god mellemrum mellem stolene her, så vi kan komme ned og lave en push-up imellem. Så den ser ud, så kommer vi ud, laver en push-up, så placerer jeres hænder godt og stabilt. Cirka lige ned under skuldrene, spænd rigtig godt op i hele kroppen. Kom ned, kræs jer selv op, så hopper I ind med fødderne på samme tid. Lander her i midten af stolene, sætter hænderne på hver sin stol. Kommer op, skal I spænde rigtig godt sammen her, spænd godt op i ryggen, så lås armene godt fast til at strække armene. Og så løfter I fødderne, så knæene er lige over jorden. Så løfter I knæet samtidig rigtig godt op og lukker sammen i maven. Strækket igen. Sætter knæene i gulvet. Kommer ud op på tæerne. Tager en ny push-up. Hvis det bliver for hårdt, kommer I selvfølgelig herned på knæene og tager en push-up her. Så I kommer ned. Kommer op. Bukker bare knæene tilbage igen her. Kommer ind. Og hvis det er for hårdt at tage begge knæ op på én gang, så tager I eventuelt en eller sætter foden i gulvet, tager den ene op, sætter foden modsat fod i gulvet, og crusher sammen med modsatte. Kommer ned med knæene i gulvet igen, og tager en ny push-up. Godt. Den næste øvelse, der skal vi lave de her inderstege lift på modsatte ben, så kommer vi ned og ligger på højre arm. Så for højre albue lige ned under skulderen. Igen placerer knæet op lige på stolen her. Kom op og stræk kroppen fuldstændig ud. Spørg om I skal katte. Og så løfter I benet op igen her. Du kan mærke det rigtig godt i inderlårene, både øverste og nederste her. Så vi lukker sammen i et ret højt tempo, hvis I kan det. Så, og som sagt, det samme alternativ som før. Den sidste øvelse, det er en bicycle crunch, hvor vi laver 2 hurtige og 1 langsom. Så, bare gør det igen. Man kommer ned her, og så ligger man helt fladt på gulvet, sådan så ryggen den er flad i gulvet hele tiden. Så kommer vi op og laver 2 hurtige, mens overkroppen bliver oppe, så den ser sådan her ud. Kommer ned, og laver 1 langsom, og kommer ned. Så vi kommer op her, laver 2 hurtige, kommer ned, så modsætter op. Så vi kører skiftevis, 2 hurtige, ned, 1 langsom op, ned. Så. Måden I kan lave den her nemmere på, det er, at I bliver med overkroppen
nede i gulvet. Så I bliver her. Kør 1, 2, 1 langsom. 1, 2, 1 langsom. Så kroppen den hviler her i gulvet. Så skal I bare sørge for, at jeres ryg er flader i gulvet hele tiden. Det var de øvelser, vi havde til i dag, og jeg håber, at I synes, de er super fede. Det, I skal gøre, det er, at I skal finde de her to stole frem, og så har I faktisk en full body workout. Og der er ingen undskyldninger for ikke at lave dem, uanset om de er forstyrret af jeres børn, eller af jeres kat, eller af jeres hund. I skal nok kunne klare de her 12 minutter om dagen. Ha' en rigtig fed weekend.